jeg lige kommer hjem. Ej, hvad er det, jeg ligger på? Så er det en her. Og min iPad. Super. Jeg har været nede at spise på café sammen med min far og hans kæreste, som kom og besøgte mig hjem fra Aalborg. Og det har bare været så hyggeligt. Virkelig. Og grunden til, at jeg ligger ned lige nu, det er altså fordi, at jeg er så træt. Men jeg har bare sådan lyst til at fortælle, at det har været en super god dag i dag. De her magnesiumpiller. Det er nogen, som min fars kæreste, Birgitte, har anbefalet mig et stykke tid at tage. Fordi hun siger, at magnesium er rigtig godt for ens muskler og led. Jeg vil prøve at lave et forsøg med de her piller her. Og se, om jeg kan mærke nogen forskel, hvis jeg tager dem. Jeg vil holde jer opdateret omkring mit forløb med de her piller her. Nå, så er jeg lige begyndt at lave sådan en lille julehjert. Og jeg troede, det var rigtig nemt, fordi jeg havde assistance herovre fra. Du var lige... Jeg kan overhovedet ikke komme videre. Jeg troede på det. Martin, hvad er du ved at lave? Jeg er ved at lave et julehjerte. Og hvordan går det? Det går... Nu har jeg lavet noget lidt kreativt. Jeg har lavet en snemand. Nu lykkedes det! Nu lykkedes det. Hvem er dit julehjert til? Patrick. Hvad? Du står under visketingen. Nej. Ja, men jeg synes, at det er julehjert er grimt. Ja. Nu tager vi starte visketingen. Jeg kan prøve at komme i træmmer. Prøv at høre, jeg har haft så dårlig i dag. Virkelig ramt af tømmermand. Det var virkelig en sjov aften i går. Mig og Alex havde arrangeret årets fest. Så er vi klar til årets fest. Jeg fik bare alt for mange shots, kan jeg huske. Det var sjovt at være afsted. Jeg var sindssygt træt. Og klokken er 8:30 om aftenen. Utroligt, jeg stadig kan være træt egentlig. I dag har jeg igen fået besøg, og denne gang er det min mor, der får besøg. Hvad er planen for dag, mor, ellers? Vi skal ned i byen, og hvad skal vi så? Jeg tror bare, vi skulle rykke i nogle ærmer. Okay, mor, du ville lige været inde og spise på café Morville. Var det ikke det, den hedder? Jo, sådan cirka. Hvor mange stjerner er vi ude i at give den? Ud af hvor mange kan man give? 5. 3,5. Jeg tror, jeg vil give den 4. Det er anden gang, jeg spiser den i den her uge, så jeg kan godt lide den café. Ja, vi kan klart anbefale den. Nu stod vi hernede ved skøjtebanen i Viborg og skal til at skøjte. Og der er lidt krise, fordi både mig og Emilie, vi bor 37. Men de var altså udlånt, og jeg tror, det er på grund af aldersgruppen, der er her. Nu er jeg i gang med at skifte mine sko. Den vildeste nyhed i dag. Justin Bieber kommer til Danmark! Det er så fucking nice! Han kommer fucking til Danmark, man. Belieber er jo dem, der er meget, meget fan af ham. Sådan virkelig dyrker ham. Så jeg er ikke Belieber mere, men jeg er fan af Justin Bieber. Det er jeg. Den første gang, han var i Danmark, var jeg faktisk så heldig at vinde konkurrence og møde ham. Lidt inden koncerten i Herning. Og det var virkelig en stor oplevelse. Den historie vil jeg lige vente med at fortælle til et andet afsnit i Tulle TV. Jeg skal bare med til den koncert. Det skal jeg bare. Om det kan godt være, jeg er 22 år gammel, men jeg er sgu stadig fan. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvem jeg skal med. Så hvis der er nogen af jer derude, der vil med til Justin Bieber i Parken 2. oktober 2016, så er jeg frisk. Det er sjovt, og så er det takken. Ej, og du træs. Ej, der kommer. Ej, var du bare nede? Jeg er sgu ked af det. Det er sådan noget, der gør mig sur. Se med i næste afsnit, hvor jeg har total krise, overskrider nogle grænser, og så er jeg på tur med hende her.